så vores hotel i Bagan. Nu skal vi så på en tur igen og se templer og trav på bjerg. Det er også det, man ja. Du må ikke proppe os. Blackout. Blackout. Du falder ikke på gulvet. Det er nå, skal vi have vores frokost. Lige ud og til højre ned ad trappen. Så, endelig et ordentligt motiv. Although the king Lord God knew that it is not the right to worship him, that he will not be, because he himself did not know about this.
Skal vi til middagsmunken? Du også fotografier ham, der spiller der. Ja, ja. Lige der står der, han der spiller. Ja, ja.
ja nur. Grow the ground and